Ja, hvad er projekt 10. klasse på Farsø Efterskole? Det er først og fremmest et fedt efterskoleophold med alt, hvad sådan et det indebærer. Men det er også det her med at udvikle sig personligt sammen med andre. Det er at udvikle sin boglighed, vedligeholde den, udfordre den, udforske. Og det er også det her med at få den praksisfaglige dimension på. At man ikke bare sidder på en stol og arbejder, men at man er ude og bruger sine hænder og sin krop. Du skal indstille dig på at gå i skole på en lidt anderledes måde, end du har været vant til. Man skal udforske og udfolde sine kreative evner, så ikke al undervisning bare er bag computeren, men også ude i vores værksteder, hvor man både skal have materialer af alle mulige forskellige slags og værktøjer i hænderne. Hvis man har fundet en smart, teknisk innovativ løsning på en problematik i et af de projekter, man arbejder med, så skal man prøve at designe, hvordan sådan en model eller en prototype kunne se ud, og så skal man ud og lave den, og skal ud og bygge den, eller man skal ud og arbejde med forskellige materialer, se hvad kan holde, og hvordan får man den sat sammen, og hvordan kan man producere sådan noget. Det er også det her med, at man er i et ordblinde fællesskab, som jeg egentlig tænker er rigtig vigtigt. Man er sammen med andre ordblinde, der sidder med de samme problemstillinger. Man kan snakke sammen. Man er klar til at tage hul på voksenlivet og uddannelseslivet. Ja, og hvad er det så for en type person? Jamen, hvis du er ordblind eller i læse-skrivevanskeligheder, og virkelig har mål på og lyst til 10. klasse år på efterskole med alt, hvad det indebærer, og har lyst til at gå i skole på en lidt anderledes måde, så skal du jo komme her. Det er jo uanset, om man vil erhvervsuddannelsen eller man vil på gymnasiet. Der er plads til begge dele.